Nisser, jeg har mødt eller kendt, er titlen på nok en bog om nisser. Den her adskiller sig ved at følge nisserne op gennem historien. Og så er den skrevet af Vagn Simonsen, ham fra TV2, som bor her i Ishøj. Vagn Simonsen, du har netop udgivet en bog, der hedder Nisser, jeg har mødt eller kendt. Det er jo en slags historisk rejse, sådan set med nissernes øjne. Det starter faktisk helt tilbage med de gamle aser. Men på en eller anden måde, så handler den jo i virkeligheden mere om menneskernes historie. Kan man ikke sige det? Den handler om mennesker, som nisserne har haft et særligt godt forhold til. Nissevennerne, kan man sige. På en måde er nogle af dem måske også sådan lidt nisseagtige. Og jeg vil sige, at jeg har jo selv mødt nisser, og nogen har været høje som mennesker, og nogen har været små som nisser. Nogen har gået med nissehue, og nogen har ikke, og nogen har fuldskæg, og nogen har ikke. Men de har alle sammen været sådan meget menneskelige, især nisserne, vil jeg sige. Ja, så det er lige så meget en beretning om dit eget forhold til nisserne, det her? Det kommer lidt frem indirekte, og hvis jeg ikke havde haft en vis, adkomst til at møde nisserne, så havde jeg nok heller ikke fået det at vide, som bogen indeholder. Ah. Men ellers vil jeg holde mig lidt beskedent i baggrunden. Det er nisserne, der har ordet. Ja, men til gengæld så har de jo en stor indflydelse ifølge din bog, fordi de har jo haft indflydelse på næsten alt, altså lige fra de gamle gudefortællinger til nogle berømte digte i vores kulturhistorie, altså for eksempel Ønslærs Guldhornene, der har de åbenbart haft en finger med i spillet. Jo, og man kan også tage viser som En lille nisse rejste, har de også et særligt forhold til. Det de inspirerede forfatteren Julius Christian Gerson, der døde som en bitter, overset mand, miskendt. Det eneste, man husker om hans store produktion i dag, det er Den lille nisse, der rejste, som han jo lavede til en af nisserne, han kendte. Kom. Ja. Hvorfor har de her nisser, hvorfor har de så stor betydning for nogle mennesker? Og det er så åbenbart specielt forfattere og folk og kunstnere, som beskæftiger sig med nisserne. Jo, det er klart. Det er jo dem, der sådan har haft mulighed for at fortælle om det, som man husker det i dag. Men der er masser af mennesker rundt om i Norden, som også kan fortælle beretninger og har fortalt til folkemindesamlerne om, hvordan de har mødt nisserne i tidens løb. Men så er der skrevet og malet og tegnet ting, som har med nisserne at gøre, og det er jo blevet stående i vores kultur, som en del af vores kultur. Og for eksempel Johan Thomas Lundbys mange dejlige tegninger af nisser, det er nogen, man kender, selvom man måske ikke lige ved, det er ham, der har lavet den. Ikke? Og Lorenz Frølich og Wilhelm Petersen osv., de har jo tegnet nisser. Ja. Og nogle af de mere kendte, det er så Storm P. og Scherfi og Herup og Herman Stilling og sådan nogle. Og så nu dig her, som bringer den her tradition med at fortælle om nisserne videre. Hvad, tror du, det er noget, der vil blive ved med at blive skrevet om i kulturhistorien? Så længe nisserne har mulighed for at leve i blandt os, så tror jeg, man vil fortælle om dem. Men altså, deres fremtid er måske en lille smule utryg, fordi den måde, vi bygger hus på i dag, er jo ikke nisseegnet. Og nu så jeg her de sidste par dage opholdt mig heroppe i Nordjylland, hvor det blæser så skrækkeligt. Og jeg kan se, at huset er revet af nogle steder, og andre er gårdene. Andre steder ikke. Og så har jeg været hen og kigget på det, og et af de steder, der var medtaget, ja, det var en minkfarm. Og det kan jo altså godt sætte mig ind i, at der kan nisserne ikke trives og hjælpe med til at holde på taget og sørge for, at bygningen er i orden. Og det vil sige, at det er fordi, de ikke kan lide, der er nogle dyr, de ikke kan lide, ja, de her nisser? Ja, der er dyr, de ikke kan lide, ikke? Men over på nabogården, der var alt i orden. Der var ikke så meget som flytte en tagsten. Og hvad havde de? De havde gammeldags kvægehold med heste og køer og får og sådan noget. Så det er klart, at der er halen på loftet og så videre, ikke? Men nu, hvordan klarer de her nisser sig så generelt sådan en storm? Altså, kan de klare stormen, eller er det kun husene, der går ud over? Ja, det jeg prøver at sige, at jeg tror, at de huse, der klarer sig, det er dem, der har en god nisse, som har sørget for, at tingene bliver holdt i orden.